Jesus, hvad ønsker du dig af julemanden? En torsk i et akvarie. En torsk. Hvor stor skal torsken være? Så stor her. I et akvarie? Ja. Det skal være så stort som fisken. Så kan den jo ikke svømme. Det skal være lidt større end fisk. Sådan her. Okay, så lidt større end fisken. Ja. Hvor skal det stå henne? Det skal stå lige her. Lige dernede. Dernede? Okay. Hvad ønsker du dig ellers? Bare det. Nå. Jeg har også må jeg ønske mig så meget en bumle. En bumle? Ja, så altså, man kan købe på min iPad. Ah. Så nu fortæller jeg ikke mere. Så ønsker du dig ikke mere?